Vi vil nu fortælle om subduktionszoner og Sydamerikas vestkyst. Jorden er dynamisk, det vil sige, at jorden er i konstant bevægelse og hele tiden forandrer sig. Pladerne, der udgør jordens ydre skal, bliver hele tiden skubbet af varm stenmasse, som kryber opad fra flere kilometers dybde, hvilket altså er årsagen til pladernes bevægelse. Når to plader bevæger sig imod hinanden, opstår der en subduktionszone. Den tungeste plade dykker ned under den letteste plade, eller man kan også sige, at den presses under den anden. En subduktionszone kan både være, hvor en oceanbundsplade går imod en oceanbundsplade, en kontinentalplade går imod en kontinentalplade, eller i vores eksempel, når en oceanbundsplade går imod en kontinentalplade. Når en oceanbundsplade bevæger sig imod en kontinentalplade, vil oceanbundspladen dykke ned under kontinentalpladen, da oceanbundspladen består af basalt og dermed har en større densitet end den granit, som kontinentalpladen består af. Det kaldes en destruktiv pladegrænse, fordi noget af oceanbundspladen forsvinder ned i undergrunden. Når oceanbundspladen er sunket ned i varmere omgivelser, smelter noget af den, og der dannes en kæde af stratovulkaner på overfladen. Samtidig dannes der en dybdegrav i sammenstødszonen. I subduktionszonen kan man få meget voldsomme jordskælv. Det er også her, vi finder de dybeste jordskælv, det vil sige jordskælv, som har deres fokus helt ned til ca. 700 km dybde. Det vi har valgt som vores empiri til at undersøge om vores teori, også kaldet vores begrebsmodel, passer, er et kort matematiske data. Vi har valgt at lave et tværsnit, der går fra Stillehavet og et stykke ind på Sydamerikas vestkyst. Ud fra Sydamerikas vestkyst kan man i det tværsnit, vi har lavet, se, hvordan sammenstødet mellem en oceanbunds og kontinentalplade har dannet en dybdegrav. Man kan samtidig se, hvordan jorden hæver sig i forhold til havbunden, hvilket altså er her stratovulkanerne ligger, som er dannet på grund af oceanbundspladen, der sank ned i varmere omgivelser og smeltede. Alt dette understøtter altså vores teori omkring, hvad der sker i en subduktionszone, når en oceanbundsplade støder ind imod en kontinentalplade. Feta-modellen er den eksterne del af det geologiske kredsløb. I Feta-modellen indgår forvitring, erosion, transport og aflejring. Forvitring sker, når vind, vand, varme, kulde og dyr nedbryder de faste bjergarter på jordens overflade. Erosion indledes af forvitring. Det er altså en form for fortsættelse af forvitringen. Når vind, vand og is slider jordens overflade, sker der en form for erosion. Transport sker, når det løsrevne materiale som sand, sten og grus føres væk af vand, bølger, floder, vind og isgletsjer. Aflejring er, når det materiale, der bliver transporteret, bliver lagt et nyt sted. Jeg vil nu forklare, hvor de forskellige processer i Feta-modellen foregår på vores pladegrænsemodel. Forvitring sker oppe på land, eventuelt op på vulkanerne, da forvitring ikke kan ske under vand. Erosion af fast klippe indledes af forvitring eller nedbrydning, hvor der sker en svækkelse af overfladenære dele. I vores tilfælde kan vind og regn føre til erosion. Igen kan regnen forårsage, at der sker en transport af de løsrevne sedimenter på vulkanerne, og sedimenterne bliver altså fjernet fra deres udgangspunkt. Sedimenterne fra vulkanen bliver altså transporteret af nedbørsfloder og bliver til sidst aflejret i havet. Vi har nu anvendt vores teori til at begrunde, hvorfor der ser ud, som der gør ud på Sydamerikas vestkyst. Vi anvendte Google Maps til at fremskaffe vores data.